Jeg vil i den her video prøve at vise, hvordan man kan regne med ligninger og funktioner i GeoGebra. Jeg har en opgave her, hvor jeg skal sammenligne to teleselskaber for at finde ud af, hvilket selskab jeg skal vælge. Jeg har et selskab A, som kan tilbyde mig et abonnement, hvor det er, at prisen for tale er 59 øre per minut, og der er en opkaldsafgift på 35 øre. Så har jeg et selskab B, hvor prisen for tale er 49 øre per minut, altså lidt billigere taletid. Til gengæld så er opkaldsafgiften 50 øre per samtale. Det første jeg vil gøre, det er at prøve at finde sammenhængen mellem pris og samtaletid for de to abonnementer. Jeg vil finde ud af, hvad koster 1 minut, 5 minutter og 10 minutter. Og så vil jeg prøve at beskrive det først i en tabel, derefter i en graf, og så vil jeg finde en funktionsforskrift. Hvis jeg for eksempel skal finde ud af, hvad koster 5 minutter ved abonnement A, jamen så vil jeg jo sige minutprisen 59 øre gange med de 5 minutter, og så skal jeg huske at lægge opkaldsafgiften til. Jeg går i GeoGebra. Jeg har taget regnearket frem, og jeg har lavet begyndelsen til et lille skema her, en lille tabel. Jeg har tiden angivet her, og så vil jeg så prøve at finde ud af, hvad det koster. Jeg vil udregne prisen ved at sige, at minutprisen var 59 øre. Det vil jeg gange med tiden, antal minutter, og så vil jeg lægge opkaldsafgiften til, der var 35 øre. Sådan. Nu kan jeg trække her og finde ud af, hvad prisen bliver for henholdsvis et opkald på 5 minutter og på 10 minutter. Det samme vil jeg gøre for abonnement B. Der var taletiden, eller der kostede 1 minut 49 øre. Så jeg vil sige 49 gange med minuttallet, og så skulle jeg lægge opkaldsafgiften til, og den var 50 øre per opkald. Sådan. Der skal ikke lige fejl her. Jeg skal lige trække ned her. Sådan. Hvis jeg studerer min tabel her, så kan jeg så se, at hvis jeg taler 1 minut, så er abonnement A billigst. Hvis jeg taler 5 minutter, der er abonnement A til gengæld blevet dyrere end B. Men nu vil jeg prøve at vise sammenhængen med en graf her i GeoGebra. Og jeg kan få lavet sådan en graf på flere forskellige måder. Jeg kunne gå herned i inputfeltet, og så kunne jeg skrive punkterne. Jeg trykker den her lidt ned, så jeg kunne gå herned i inputfeltet, og så kunne jeg skrive punkterne. 1,94, det var første punkt, den var der. Og så kunne jeg tage 5,330, og jeg kunne tage den sidste, det var 10,625. Sådan, så har jeg 3 punkter. Og så kan jeg gøre det, at jeg der skal lige en fejl her. Så kunne jeg gøre det, at jeg forbinder punkterne. Og jeg kan se, at min graf går igennem alle 3 punkter. Når jeg så har min graf tegnet her, så kan jeg finde funktionsforskriften ved at gå herop og kigge. Det står godt nok ikke helt på den måde, jeg kender, så jeg prøver lige højre klik på den, og så får jeg den på den form, jeg kender, nemlig y lige med a gange x plus b. Sådan. Jeg kan hermed se, at min linje den hedder 59x plus 35. Jeg kan også jeg kan også få tegnet grafen på en lidt mere simpel måde, uden at skal tegne alle punkterne ind på den måde, som jeg gjorde lige før. Nu prøver jeg lige at slette min linje. Jeg går lige tilbage. Sådan. Og så kan jeg gøre det på den her måde, at jeg markerer punkterne, og så trykker jeg på den, der hedder lav en liste af punkter. Så kommer punkterne med det samme frem. Og så kan jeg så gå ind og tegne linjen. Sådan der.
Det var en anden måde at lave den på. En tredje måde man kan lave den på er ved at man markerer punkterne igen. Så går man herover og vælger den der hedder en tovariabel regressionsanalyse, og værdierne kommer ind her, og man siger analysere, og så kommer den her frem. Og så kan man prøve sig frem her og finde ud af hvilken model man kan bruge. Er det en lineær sammenhæng der er? Det ser det faktisk ud til det er. Punkterne ligger på en linje, sådan der. Og hernede skriver den så med det samme, hvad forskriften for linjen er. Jeg kan vælge at kopiere det over på min tegneblok, sådan der. Det var en tredje måde at gøre det på. Og heroppe kan jeg aflæse, hvad forskriften er. Nu vil jeg også tegne den anden linje ind, den anden graf ind. Nu starter jeg lige med at prøve at lave den her igen, hvor jeg laver en liste. Jeg gør sådan der først, og siger, lav en liste af punkter, sådan. Jeg forbinder punkterne, sådan, og har herovre min forskrift. Nu prøver jeg med det med abonnement B. Der går jeg det, markerer her. Jeg holder control nede, markerer her. Og så siger jeg, hvad skete der her? Sådan, lav liste. Gør der. Og så går jeg ind på tegnefladen, ikke, og vælger den der. Sådan. Nå, for så nu bliver det væk. Jeg prøver det igen. Det kan godt drille lidt det her. Sådan, højre klik, lav liste. Sådan. Så går jeg ind på punktet F der, og E. Sådan. Og så kan jeg se, at jeg har fået en ny linje frem, der hedder B. Jeg vil lige lave den sådan, at den ser rigtigt ud. Så jeg får den over på den form, der skulle jeg også komme den her. I punktet G skærer de to linjer hinanden. Og hvis jeg sådan kigger lidt nærmere på det, så kan jeg jo se her, at linje A, som viser abonnement A, ser ud til at være billigere frem til skæringspunktet. Det vil altså sige, at det skæringspunktet ligger her i 1,5,123,5. Så kan vi sige, at frem til 1,5 minut, der er abonnement A billigere end B. Til gengæld, hvis man har mange samtaler, der ligger ud over 1,5 minut, så vil det være en god idé at vælge abonnement B.